Hej og velkommen til video. Vi får merch snart, ikke også, Gustav? Ja. Og I kan se det her nede på skoene. Okay. Jeg kan sige noget. Men det er ikke vores merch. I får hoodies og t-shirts. Ikke også? Hvordan skifter man kamera? Vi skal ikke skifte kamera. Vi får også sko. Og til 50 kroner. Ja, og der er også noget vand nu, der koster 40. Ikke noget. Det kan vi finde på. Og hvis der er tilbud, så koster det 40. Ja, I kan få det på tilbud. 40 kroner. Mm. Ja. Det var bare det, men hoodies, det koster 60 kroner. Bukser koster 80 kroner. Nej, ikke 80. Det koster 50. Og, nej, 60. Nej. Jo, okay. Og shorts, det kommer der ikke lige nu, tror jeg. Kommer det ikke. Det kommer snart. Vi kan lave en YouTube-video og sige, hvornår det kommer. Og til sommer. Og det regner vi med, at koster 50. Og hvis I godt kunne lide video, så smid sådan en her. Og hvis I ikke kunne lide video, så smid sådan en her. Men I må meget gerne smide sådan et her. Ja. Og subscribe til kanalen. Og så ses vi i næste. Og tryk på klokken. Og så ses vi næste. Nej, stop. Og tryk på klokken. Og så kommer det der udråbstegn ud og sådan noget. Så ved man, når der kommer en ny video. Så får I besked, når der kommer en ny video. Vi ses. Du. Nej. Okay. Så kan vi lige smide. Vi ses i næste video.